Så skal jeg høre, om lyden går igennem. Hey, tag. Hey, hey. God hjertelig. Velkommen. Hvem er det, der er kommet ind? Det kan jeg sgu ikke se. Hvem er det, der lige kom ind? Kan du så sige hej? Der kom en til. Velkommen til, skønne mennesker. Her mandag eftermiddag. Jeg er lige om lidt klar til at dele mere omkring det her med at være sensitiv, fordi jeg har en upcoming challenge, en lille kærlig udfordring, der venter os alle sammen om et par uger, hvis du tør. Så hvem var det, der kom online? Send lige et like eller et love, så jeg kan få lov at se, hvem I er. Så jeg kan personligt sige hej til jer, der er kommet på. Jeg ved ikke, hvordan man inviterer. Nu er der gået en med. Hvem fanden er det? Jeg kan ikke se jer, så jeg kan sige hej til jer. Jamen, hej og god hjertelig mandag eftermiddag. Jeg er Julie Philo. Jeg har netop fået nyt efternavn. Vi er nu kommet ind i uge 36. Energierne er lidt tunge her søndag mandag, men i morgen tirsdag bliver det allerede meget lettere. Hvem er jeg? Jamen, jeg er jo krop- og adfærdsforandringsmentor, intuitiv mentor, sensitiv håndteringsekspert og alt muligt andet. Og jeg er gået live her i dag mandag, fordi jeg har i dag skabt en Facebook-gruppe. Nu skal du se her, så skal jeg lige finde ud af, hvad det er, gruppen den hedder. Fordi jeg kan jo ikke huske det. Fordi jeg har givet det et ret cool navn, den her gruppe. Hey Arjan, dig har jeg aldrig mødt før eller har stødt på, men hvor er det dejligt, at du er med her. Det gør mig glad, så tak for æren af, at du er med her, Arjan. Og så skal jeg huske, det er det der kamera, jeg skal kigge i, og ikke det der, den står opad. Har du lyst til at skrive en kommentar omkring det at være sensitiv, Arjan, så skal jeg nok skrive et personligt svar tilbage til dig. Men den Facebook-gruppe, som jeg har skabt, den hedder Stå stærkt i din sensitive coolness og skævhed. Og det er den gruppe for dig, der ligesom jeg er skæv og mærkelig og lidt speciel. Måske du også er lidt akavet, ligesom jeg. Og det kan også godt være, at du har en totalt krøllet hjerne og tænker anderledes og ikke rigtig sådan passer ind i de gængse normer. Jamen så er den her live lige noget for dig, men det er den her Facebook-gruppe også. I dag har jeg en kærlig udfordring til dig, og det er at komme med i den her Facebook-gruppe. Og det, jeg vil spørge dig om, det er, om du kunne tænke dig at komme fra det at være din egen værste fjende til at være din egen største medspiller og dit eget største heppekor, uden at have gået i terapi, uden at være blevet endevendt, uden at have brugt ugevis og mange penge på online-kurser. På maks 3 uger kan jeg bringe dig derfra og dertil, derfra, hvor du er din egen værste fjende, der står i vejen for dig selv og det, du ønsker dig at leve og udleve i livet. Og jeg vil også spørge dig, om du kunne tænke dig, at det ikke skulle være så opslidende at være dig. Altså, der er nogle steder, du gerne vil hen i livet, men du har allerede givet op på forhånd. Så kunne du tænke dig, at det er nemmere at opnå det, du gerne vil i livet? Kunne du tænke dig, at det er nemmere at sige fra og sætte grænser? Kunne du tænke dig, at tro mere på dig selv og hvile mere i dig selv, men også stole på, at det, du mærker, både er rigtigt og godt nok? Så er det muligt, hvis du hopper med ind og deltager i min Facebook-gruppe og den her challenge, der kommer op en gang senere i september. Og det vil være muligt for dig netop at fjerne alle de her blokeringer, som du sætter op for dig selv, fordi det har jeg virkelig selv haft det sorte bælte i. Jeg vil høre dig, om du også genkender det her med at være din egen værste fjende, at tænke og spekulere mere, end du egentlig tager handling på tingene. Oplever du også, at din handlekraft den udebliver? Oplever du også, at du tænker og mærker så meget, at du ikke engang kommer nogen steder med din tænkning, men at du faktisk får det værre og værre, så meget, at det bliver til tankemøller, der gør, at du ikke kan sove om natten. Hvis du genkender det her, så er du så hjertelig velkommen til at komme ind i den her Facebook-gruppe, jeg har skabt til dig. Hvis du er ligesom jeg, så vil du også genkende det her med, at du har et hjerte, der er kæmpe, kæmpe stort. Du vil så gerne gøre en forskel for andre mennesker. Du vil så gerne ud og hjælpe en masse mennesker. Du vil så gerne
så meget, at du bliver så ivrig, at du nogle gange oplever, at du skubber andre væk, og at resultaterne udebliver, men du er fandme også løbet tør for energi og krudt og overskud, inden så meget som at kampen er fløjet i gang. Jeg ved ikke, om du genkender det, men sådan er livet jo lidt som sensitiv, at vi vil nogle gange tingene så meget, at vi helt glemmer, jamen hvad med mig? Hvad med mig selv? Og hvad med mine egne behov? Jeg har nemlig selv haft. Og nogle gange så kommer den adfærd sgu også frem igen, det her med at være sortbælte i selvopoffrende og pleasende adfærd. Fordi det ligger desværre både til I kære feminine mænd, men også i vi kvinder. Det ligger desværre i vores instinkter at servicere andre, at hjælpe, at gøre det godt, at være god, at gøre en forskel og bidrage til andre menneskers liv og også hjælpe, hvor vi overhovedet kan. Det ligger både i det feminines instinkt, men det er også et kæmpe, kæmpe instinkt hos os, der er særligt sensitiv. Jeg er nemlig selv særligt sensitiv. Jeg er ikke bare så meget sensitiv, jeg er så meget sensitiv. Så der var en gang, hvor jeg også tænkte og tænkte og tænkte, og mærkede og mærkede og mærkede, og spekulerede og spekulerede og spekulerede, men jeg kom ingen vegne. Fordi jeg brugte alt for meget tid på at regne dem ud og kontrollere og mærke og sanse, og jeg tog alt for lidt handling på det, der egentlig betød noget for mig. Men sideløbende var jeg altså også den her kæmpe store pleaser, som ville så meget alle andre undtagen og ville mig selv. Jeg ofrede mig for andre mennesker. Jeg brugte meget tid på at være likable, være elsket og ønsket og blive inkluderet og føle, at jeg var del af en fællesskab. Og jeg har også før i tiden skabt en masse fine, sensitive fællesskaber. Men det hjælper ikke noget, at jeg skaber et fællesskab, som mere gavner andre, end det gavner mig selv. Men det er derfor, jeg også har skabt den her Facebook-gruppe til dig, så du kan komme ind og møde andre sensitive, hvor du bliver rummet og favnet som den, du er. Og hvis ikke du bliver de andre medlemmer, så kan jeg garantere dig, at det er det, jeg kommer til at bidrage med til dig. Sig endelig hej jer, der kommer ind. Jeg kan se, der kom en formentlig oppe fra Nuuk af oppe på Grønland. Det er i hvert fald dejligt at se jer enkelte, der kommer med her. Men der vil komme flere live-videoer det næste stykke tid, og jeg glæder mig til at lave dem og lære dig bedre at kende. Så igen, min kærlige udfordring til dig, det er, kunne du tænke dig, og det der, og nu kan jeg ikke huske dit navn, men jeg skriver ned i chatten, så jeg kan sige hej til jer andre, ligesom Ayan har sagt hej her. Jeg vil spørge dig, om du kunne tænke dig at gå fra at tænke og spekulere og være din egen værste fjende, til at opleve at have mere overskud, at have mere handlekraft, og blive meget mere selvsikker, dig selv, selvsikker i dig selv, på meget kort tid, nemlig inden for 3 uger, så er der den mulighed her til dig, når du hopper ind i min Facebook-gruppe. Inde i Facebook-gruppen, som hedder, skal se, kan huske, hvad den hedder. Det er en Facebook-gruppe, jeg kommer til at lave, som hedder Stå stærkt i din sensitive coolness og skævhed. Det er en Facebook-gruppe for skønne, sensitive, og også os, der er børn, at det har været igennem psykisk vold. Og det er for os og for dig. Det er for dig, der tør og kan og vil forandring. Fordi der er mange, mange sensitive mennesker, de har identificeret sig meget med deres historie, med deres smerte, med det at være generet, med deres ubalancer, at de faktisk ikke flytter sig ud af flækken. Så du skal også love mig, at når du kommer ind i den her Facebook-gruppe, så slår du i bordet hos dig selv og siger, jeg vil kraftsørme min egen vækst og udvikling. Jeg vil kraftsørme have det bedre, og jeg vil virkelig, det er det, du ligesom skal sige til dig selv, du vil virkelig gerne ud over stæbene og give dig selv en ny begyndelse. Så det er det, Facebook-gruppen er her for at hjælpe dig med at komme ud over stæbene, ud af komfortzonen. Jeg er her for at hjælpe dig med at få mere handlekraft, mere mod. Jeg er her for at hjælpe dig med, at du står stærkere i dig selv. Og jeg har i hvert fald også for at hjælpe dig med at sige fra og sætte grænser. Fordi det er netop en af de udfordringer, der kan være som sensitiv. Du tør ikke at sige fra og sætte grænser. Du tør ikke at sige nej tak til det, andre foreslår dig, selvom du egentlig mærker, at du hellere har lyst til at sige ja tak til dig selv. Så grænsesætning kan være en stor udfordring for mange sensitive, også det, de kommer til at sige fra for hårdt, så de faktisk skubber andre mennesker væk. Nu er I 5 her, der ser med. Kan I så sende mig nogle likes og nogle hjerter, og også nogle kommentarer, så jeg kan lære jer at kende her i den anden ende? Jeg skal gerne lige introducere mig igen. Jeg hedder Julie Filo. Jeg er stifteren af hjertekriger.dk. Jeg har været alternativ behandler og videoblogger og underviser i 15 år.
Jeg startede ud med at være kropsbehandler, fordi jeg dengang selv havde posttraumatisk stress. Jeg havde kroniske smerter, jeg havde gigt, jeg havde to spiseforstyrrelser, jeg var dybt traumatiseret, og jeg var på nippet til at udvikle autoimmune sygdomme. Alt er heldigvis fri i dag, også alle mine barndomstraumer. Og samtidig så glemmer jeg egentlig, at jeg har været der, hvor mange sensitive er i dag, hvor I er jeres egen værste fjende. I tvivler på jer selv, I holder jer igen, I tænker for meget og mærker for meget og sanser for meget. Og det er ikke der, hvor vi er i balance. Så det er den her Facebook-gruppe kommer til at handle om at hjælpe dig med at løfte dig til det næste niveau, hvor du har mere handlekraft, du føler dig mere selvsikker og robust, du føler dig mere modig, og du tør også godt at sige fra og sætte grænser og vise verden, hvem du er. Som værende en sensitiv, følsom prut, som jeg kalder os, så kan vi godt have en tendens til at gå og slå os selv oven i hovedet og gøre os selv forkerte og bebrejde os selv og nå, nu gjorde jeg det der, var det jo nu også godt, og så ligger man der og spekulerer og tænker hele natten lang. Og sådan skal det slet ikke være at være sensitiv. Det at være sensitiv skal være din største styrke, ligesom det er blevet min største styrke. Og samtidig kan jeg godt, når jeg oplever et eller andet, der går mig imod, så spørger jeg mig selv, hvad gjorde jeg nu? Hvorfor skete det? Hvorfor gik det ud over mig? Hvad gjorde jeg nu forkert? Og var det nu hende den gamle kriger, der var på banen igen? Så en gang imellem falder jeg også i og dømmer mig selv ude, faktisk på forhånd. Og det er også en sensitiv tendens, at du dømmer dig selv ude på forhånd. Du gør det ikke, fordi du ved, at du alligevel ikke er god nok. Men for fanden da, vi skal alle sammen starte et sted. Jeg kan snakke og knæve, så røven den går. Jeg vil bare lige give dig et lille indtryk af, hvem jeg er. Igen, min hjemmeside hedder hjertekriger.dk, men jeg håber, du hopper ind i Facebook-gruppen. Skal du se, jeg kan ikke huske, hvad den hedder endnu. Bare lige lavet den. Det er en Facebook-gruppe, der hedder Stå stærkt i din sensitive coolness og skævhed. Det er en gruppe for dig, der har lidt bid og lidt kant og styrke, og ikke mindst har du viljen til forandring, du tør og er klar til at træde ud af din komfortzone. Så jeg håber, jeg ser dig over i Facebook-gruppen, hvor du får mulighed for at deltage i en gratis challenge. Tak fordi du så med, og have en dejlig mandag aften. Så skulle det ikke være musen, jeg skal bruge på computeren.